På netop denne eng i Nydam Mose blev Nordeuropas ældste rofartøj udgravet for 130 år siden. Stykke træ, Så, det er jo vores Nydambåd. Det er jo den båd, vi er gået i gang med at bygge, som jo ligesom skal fokusere lidt på, hvad er Nydam Mose, og hvad er det at fortælle om alt det spændende arkæologi, vi har i Nydam Mose. Her har vi et nyt stykke træ, liggende ned i bunden af udgravningen. Det fortsætter så langt ind i ukendt afstand ind i siden. Nydam-selskabet har siden 2008 arbejdet på en kopi af båden. Den skal være med til at give mere viden om jernalderen. Men vi synes jo også, at det ligesom hører til at kunne dokumentere, hvad kunne den båd? Hvad er den brugt til? Hvordan har den fungeret? Hvad kan man fortælle om dens egenskaber? Hvad kunne man ligesom sige? Hvordan er den indgået i hele det samfundssystem, der var på det tidspunkt? Hvordan blev den brugt til sit formål, altså til krigsformål? Ja, værsgo. Vi hiver her. Nydam Mose er stadig rig på ofringer, og der kan stadig findes mystisk tilbehør til skibet. Det var elegant. Det er et mammuthoved, kan I se det? Ja. At finde et hoved, kan jeg huske, at jeg kom ned og så et eller andet, der lå, de sagde, nu skal vi se, hvad vi har fundet. Vi har fundet et hoved, og 14 efter siger de, vi har sørget fundet et mere. Og så spørger man, det ligger dernede endnu, jamen, hvad kan det være? Og så er Flemming Rik, som er udgravningsleder, siger, jamen, nu laver vi 2 kopier. Og fik dem lavet om i Holm, med en, der er gået til det, en træskærer. Og så tog han dem under armen og cyklede ned til Gottorp og lagde dem op i stævnen af båden, og de passede perfekt til at passe det. Og man kan se, de har siddet i forstanden. Hvad er deres funktion? Det er man lidt i tvivl om. Det aller sidste, det er, at man har fundet noget bådtræ til den båd, der lå lige ved siden af, som man kan se har haft en funktion op i stævnen til at, ligesom at forlænge stævntræet op, så man kunne undgå bølgeskvulp. Og der er det som om, at de hoveder passer til, hvor der sidder sådan en tap ind. Og derfor kunne det sagtens være det samme her. I den båd, så ligger sædet i oven på den der. Søsætningen af kopibåden kommer forhåbentlig til at opklare nogle af de mysterier, der er om Nydambåden. Jamen altså, vi har jo gået og snakket om, at der var jo ingen, der vidste, hvor stor den sønderhuggede egentlig var. Vi har selvfølgelig alle antenner ude. Vi spørger alle vores kendte og samarbejdspartnere. Og når de kommer med gode idéer for sig, så det skal vi tænke på, og det vil vi snakke om, og det vil vi forsøge at indpasse. Sådan, så er festen forbi. Hullet lukkes. Det giver lidt mere.